kan ikke feil med alle det. Hallo, hva er flummer? En avtale fin, da. Jeg ser ikke en skri hva jeg laver. Nei, nei, det var langt sammen. Det var den der pinlige vapelle. Det var også det fælt, da. Vi prøver igen lige om lidt, så... Ja. Så... Ja. Det er godt, og nu kører vi sgu igen, Palle. Så... Ja. Prøver vi igen. Godt, tak. Ja, det er flot. Det er flot. Ja. Nej, ikke mig. Hvem tog det ud for helvede? Jeg er jo et bapal. Ja, der er udlægget, så siger regnen den kommer, og vi ligger sgu stadigvæk og hører sig. Ja, det her på råden, det er det begynder at drømme lidt. Men det hele ligger der, hvor vi er.